Igen er det Barcop 2018, og vi befinder os hos Kronjyllands Speedwayklub på deres baneanlæg i Fladebro. Det her det er så sidste afdeling, der omhandler 500cc-kører. Der er et felt på 16 kører, der skal ud og kaste med lidt slakker og konkurrere helt indbyrdes imod hinanden. Det er hverken hold eller noget som helst andet. Det er egoistkørsel. Den, der hjemkører flest point, har ganske enkelt vundet. Sådan er det. Og jeg skal bare med det samme fortælle, at indimellem så støvede det så meget på Fladebrobanen, så jeg end ikke kunne se hjelmfarven ned i den modsatte ende af, hvor Bender og jeg stod. Og det vanskeliggjorde naturligvis orienteringen, og ordentligt meget. Men her startede første hit. Der har vi i rød Maja Aamand. Vi har i blå Magnus Funk Larsen, i hvid Mads Dahlum, og i gul Tobias Thomsen. Og det er jo skrappe og ildhufyldte Maja Aamand, der her har lagt ud med fuld skrald. Hun har indtaget førstepladsen, og hun er virkelig en hård dame. Der er ikke noget med nogen som helst form for blødsødenhed her. Nej, den får bare fuld hammer, gashåndtaget i bund, og så er det ellersen bare afsted, og så kan de andre sidde bagved og få en by af slakker. Det er den stil, som Maja Aamand hun er kendt for. Og jeg ved ikke, hvordan gutterne de har det, men jeg har på et tidspunkt spurgt, hvordan hun oplevede det. Hun sagde, at jeg tror ikke, de bruger så meget om at tage til en pige. Og det har jeg altså også en enkelt gang hørt en enkelt speedway-kører fortælle mig, at det var altså ikke sejt at tage til en pige. Men det er præmisserne, når man kører med Maja Aamand i et hit, så giver hun altså ikke på døren, og hun vandt her en skråsikker hitsejr i hit nummer 1. Anden plads, gul Tobias Thomsen. Tredje plads, blå Magnus Funk Larsen. Og fjerde plads, Mads Dahlum i hvid. Hit nummer 2, der har vi rød Andreas Jensen. Vi har i blå Kysy Thomsen. Jeg ved ikke, hvordan man udtaler det. Hvid Lukas Engslev, og i gul Jet William. Og der er det i rød Andreas Jensen, der har indtaget førstepladsen. Han kører jo i en rigtig økologisk dragt. Den er helt grøn. Nej, der er også andre farver på den. Men det er i hvert fald således, at både hans speedwaymaskine og hans køredragt matcher hinanden. Og de har jo en fantastisk flot grøn farve. Det er helt utroligt, som det matcher hinanden altså. Men det er stadigvæk, som det kan ses her. Andreas Jensen på førstepladsen, andenpladsen blå Kysy Thomsen, og tredje plads Jet William, og fjerde plads Lukas Engslev. Og de går virkelig til den, de her unge speedwaykører. Det er jo, om jeg så dem sige, altså dem, der ikke har været så længe i 500cc-gruppen. Og nogen har kørt 250, og andre de er gået fra 85'eren, og så direkte op på 500. Men det blev her en sikker hitsejr til Andreas Jensen i rød. Hit nummer 3, der har vi rød Mikkel Larsen. Vi har et hvid Nick Agertoft, og et gul Peter Klemen. Og det er også nogle af de friske gutter, der er ude at køre her. Og der er det i gul Peter Klemen, der har lagt sig i front, og så ligger i hvid af Nick Agertoft på anden pladsen, og rød Mikkel Larsen på tredje pladsen. Men er Peter Klemen, han er ikke sådan at blive skære med. Når han først har indtaget den der førsteplads, så flytter han sig ikke, medmindre han der selvfølgelig bliver tvunget af omstændighederne. Og en af de omstændigheder, det kunne eksempelvis være Nick Agertoft. Han er bestemt heller ikke en af dem, der kører langsomt. Men altså i den her situation, der bliver jeg nødt til at sige, der er Peter Klemen i hvert fald den, der har kørt indtil videre hurtigst. Og det udløser naturligvis, hvis det fortsætter, ja så tilfælder tredje hit ham. Men prøv lige at se, hvor det støver. Og det er jo egentlig meget, meget svært at orientere sig. Det må det også være for kørende. Sikker hit sig her til Peter Klemen, anden plads, Nick Agertoft, tredje plads, Mikkel Larsen. Hit nummer 4, der har vi rød Max Hansen. Vi har i blå Leon Arnheim, i hvid Jos Køjen, og i gul Jonas Jeppesen. Og der er det i gul Jonas Jeppesen, der har indtaget førstepladsen. Han er en erfaren herre, der har kørt speedway efterhånden i 500-serien i en del år. Det lyder som om, det er mange år, men ikke desto mindre, så er han i hvert fald i det her felt
en yderste faren speedwaykører. Og det vil muligvis kunne komme til at præge hans resultater i dagens løb. Han er vant til at vride på det der håndtag, og det slipper han i mange tilfælde rigtig godt fra. Og det ses jo også på den første plads, han har. Andenpladsen, den tilhører i øjeblikket i hvid Josh Coyne, tredjepladsen Leon Arnheim og rød Max Hansen. Men det kan hurtigt ændre sig, men indtil videre, der er det i gul Jonas Jeppesen, der sidder tungt og hårdt og fast på førstepladsen. Og han kan her køre i mål endda næsten på baghjul, som sikker vinder af heat nummer 4. Og så kommer her i rød. Max Hansen i mål. Heat nummer 5. Der har vi i rød igen, Jonas Jeppesen. Vi har i blå, Maja Aamand, der bliver udelukket. Og det skyldes, at hun 20 starter. Og det er så bestemt i det her løb, at det skal koste en udelukkelse. Og så bliver det etableret en omstart, og det vil sige, at det er i rød Jonas Jeppesen, hvid Andreas Jensen og gul Nick Agertoft. Og det er naturligvis et handicap for Maja Aamand, i det hun jo så ikke har mulighed for at høste nogle point i det her heat nummer 5. Men det er igen Jonas Jeppesen på førstepladsen i rød hjelm, anden plads i gul Nick Agertoft, og tredje plads i hvid Andreas Jensen. Og der er ikke udsigt til de store ændringer i den stilling. Igen kommer de mange erfaringer hos Jonas Jeppesen ham til gode. Ingen tvivl om det. Han har jo både kørt i udlandet og i adskillige år hos Holsted Tigers ved Holsted Speedway Club. Men sikker hit sig igen til Jonas Jeppesen i heat nummer 5. Heat nummer 6. Rød Leon Arnheim. Blå Mikkel Larsen. Hvid Magnus Funk Larsen. Og gul Lukas Engslev. Og der er det i blå Mikkel Larsen, der har indtaget førstepladsen. Og så kommer de. Der kommer så i rød Leon Arnheim. Men det er stadigvæk her, Mikkel Larsen på førstepladsen. Og så ligger i hvid Magnus Funk Larsen på andenpladsen og tredjeplads, Leon Arnheim i rød og gul Lukas Engslev på fjerdepladsen. En sikker heat-sejr til Mikkel Larsen i heat nummer 6. Og så skal vi lige have gul Lukas Engslev i mål her. Heat nummer 7. Der har vi i blå Max Hansen. Vi har i hvid Kysy Thompson og gul Mads Dahlum. Og der er det i hvid Kysy Thompson, der har indtaget førstepladsen. Gul Mads Dahlum på anden pladsen og blå Max Hansen på tredje pladsen. Og Kysy Thompson, han ligger stadigvæk her på en fantastisk fin førsteplads i hvid. Og andenpladsen, den har Mads Dahlum i gul. Og så har jeg da godt nok mistet i blå Max Hansen, fuldkommen af syn. Men her kan Kysy Thompson i hvid køre i mål. Og så kommer her i blå Max Hansen ind som nummer 3.
Heat nummer 8. Der har vi i rød Tobias Thomsen. Vi har i blå Jet William, i hvid Peter Klemen og i gul Josh Coyne. Og der er det i hvid Peter Klemen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Tobias Thomsen i rød på andenpladsen. Og blå Jet William på tredjepladsen. Og Josh Coyne i gul på fjerdepladsen. Men Peter Klemen i hvid, han er bestemt fast i hans plads der på fronten. Og han udstråler en fantastisk køreautoritet, og der er ingen tvivl. Den første plads, den har han sat sig tungt på. Og foran der ligger så 3 point og venter på ham. Og han kunne derfor køre i mål som sikker vinder af heat nummer 8. Anden plads, Tobias Thomsen. Tredje plads, Jet William. Og gul, Josh Coyne på fjerdepladsen. Heat nummer 9. Der har vi rød Lukas Engslev, blå Josh Coyne, hvid Maja Aamand. Og der er det igen det stærke køn, der har lagt sig i fronten i form af Maja Aamand. Hun har i hvid hjelm indtaget førstepladsen, og den er der bestemt ikke 10 vilde heste, der får fravæstet ind. Det er jeg sikker på. Hun er utrolig stonesikker i hendes kørsel, og det er en fantastisk fin måde, hun sidder på den speedway-maskine. Man skulle næsten tro, hun ikke havde bestilt andet. Og det er jo stærkt gjort af sådan en pige, at hun uden det fjerneste problem, der giver hun de unge gutter og baghjul, så kan de ellers give sig til at sætte til knoglerne på hendes bagdæk. Jeg tror jeg nok lige, det er det, de har mest lyst til, men de har da muligheden. Og tilbuddet tror jeg bestemt ikke, det skal tvivle på. Den får de uden tvivl for mig, og det er jeg sikker på. Men sikker heatsejr her til Maja Aamand i heat nummer 9. Anden plads, Josh Coyne, og tredje plads, Lukas Engslev. Heat nummer 10, rød Peter Klemen, blå Andreas Jensen, hvid Max Hansen og gul Magnus Fung Larsen. Og der er det i blå Andreas Jensen, der har indtaget førstepladsen, rød Peter Klemen på andenpladsen, 3 Max Hansen i hvid på tredjepladsen og gul Magnus Fung Larsen på fjerdepladsen. Men blå Andreas Jensen, han har vist sig fast i bordkanten, og han ved godt, at deroppe på bord, der ligger der 3 point og venter på ham. Og jeg er helt sikker på, at den der førsteplads, den giver han ikke slip på godvilligt. Men han har altså Peter Klemen i rød bag sig, og han er lusket. Og hvis der er den mindste svaghed fra Andreas Jensens side af, så er jeg stensikker på, at så kommer Peter Klemen som en sviske. Men indtil videre, der har Andreas Jensen altså fast i det rigtige håndtag, der hvor gassen den sidder. Og det styrer han ganske udmærket, så det er stadigvæk ham, der ligger forrest i feltet. I øvrigt er det et par flinke fyre, både Peter Klemen og Andreas Jensen. Men det blev her en sikker heatsejr til blå Andreas Jensen, anden plads Peter Klemen og hvid Max Hansen, tredje plads og gul Magnus Fung Larsen, fjerde plads. Han skulle så lige i mål her. Så har vi her heat nummer 11. Der har vi i rød Jet William. Vi har i blå Nick Agertoft, vi har i hvid Mads Dahlum, og vi har i gul Leon Arnheim. Og der er det i blå Nick Agertoft, der er slået bedst for start. Og andenpladsen, den tilhører i øjeblikket i rød Jet William, og tredjepladsen Leon Arnheim i gul, og fjerdeplads Mads Dahlum i hvid. Men Nick Agertoft i blå, han har indtaget førstepladsen, men han er dog stærkt forfulgt af i rød Jet William. Og jeg er helt sikker på, at Nick Agertoft, han skal bestemt ikke vise nogen som helst form for svaghedstegn, for så vil de blive udnyttet øjeblikkeligt. Det er tæt her. Det er meget tæt. Så det her heat, det er ikke sådan et, der bare lige er afgjort. Det kan godt vise sig, at vi afgjort næsten lige på
ved målstregen. Men indtil videre ser det ud til, at Negatoft, han formår at afvise angrebene. Og for hver meter, der går, der nærmer han sig målet. Og så er de tre point jo ham, eller tilhører ham. Og det er jo lige nøjagtigt det, der skete her. Så har vi heat nummer 12. Der har vi i rød Jonas Jeppesen. Vi har i blå Tobias Thomsen. Vi har i hvid Mikkel Larsen. Og i gul Hyssel Thomsen. Og der rejser nogle gevaldige støvskyer. Vi prister lykkelige for, at vi ikke stod ned i den modsatte ende af, hvor vi står. Men det er her i gul Hyssel Thomsen, der har indtaget førstepladsen. Det er lidt svært at se, fordi hans hjelmfarve, den er både hvid, eller undskyld, gul og sort. Og når det så samtidig støver, så er det simpelthen en håbløs opgave at skille de farver fra hinanden. Men det er stadigvæk i gul Hyssel Thomsen på førstepladsen, blå Tobias Thomsen på andenpladsen, og rød Jonas Jeppesen på tredjepladsen, og hvid Mikkel Larsen på fjerdepladsen. Men det blev her i gul Hyssel Thomsen, der kørte i mål som sikker vinder af heat nummer 12. Anden plads Tobias Thomsen, tredje plads Jonas Jeppesen og fjerde plads Mikkel Larsen. Så har vi heat nummer 13. Der har vi igen i rød Hyssel Thomsen. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Hvis det er forkert, så beklager jeg. Blå Peter Klemen, hvid Leon Arnheim og gul Maja Aamand. Og igen viser Maja Aamand, hvad det stærke køn er i stand til, nemlig igen at erobre en førsteplads. Og jeg må sige til Maja Aamands beundring, det er fantastisk kørt. Fordi trods alt, så er der altså et par skarpe kører i det her felt. Men ikke desto mindre, så er det bestemt imponerende at se, som Maja Aamand hun formår at indtage førstepladsen, og så i øvrigt blive liggende der. Hun må have haft nogle fantastiske hjælpere i det setup, hun anvender her. Det er i hvert fald perfekt. Der har været utrolige fine kræfter i den måde, som hendes maskine den har kørt på. Og så har hun samtidig formået at administrere hendes kørsel på en særdeles fornuftig måde. Så den kombination er et godt setup, og så den måde, som Maja Aamand hun har kigget kort, eller undskyld, banen ud, det har været en god kombination. Sikker førsteplads her i gul til Maja Aamand. Anden plads Peter Klemen, tredje plads Hyssel Thomsen og fjerde plads hvid Leon Arnheim. Heat nummer 14, der har vi i rød Magnus Funk Larsen. Vi har i blå Jonas Jeppesen og i hvid Jet William. Og der sker det, at Magnus Funk Larsen udgår af heatet. Vi har ikke set et styrt, vi har ikke set, hvordan det er foregået, så vi har ikke nogen egentlig information om det, men det kan være en teknisk defekt, der er årsagen. Og her er der virkelig en nærkamp imellem rød Jonas, eller blå Jonas Jeppesen og hvid Jet William. Men der trak Jonas Jeppesen lige det skarpe kniv op af skuffen, og så lagde han sig et par meter foran, og så er han næsten umulig at hente. Derfor får han en stensikker heatsejr i heat nummer 14. Anden plads Jet William, og desværre for og her kørte Jonas Jeppesen i mål og Jet William ind på andenpladsen. Jeg så ikke noget til Magnus Funk Larsen. Heat nummer 15. Der har vi i rød Jos Køjn. Vi har i blå Mads Dahlum, i hvid Mikkel Larsen og i gul Andreas Jensen. Og der er det i gul Andreas Jensen. I øjeblikket, der er det i rød Jos Køjn og i hvid Mikkel Larsen, der indtager førstepladsen. Men så kommer Andreas Jensen her og blander sig. Og hvad sker der? Der sker lige nøjagtigt det, at han snupper den her førsteplads for næsen, hvad det hedder, af både Jos Køjn og Mikkel Larsen.
Det var bestemt flot kørt, det må jeg sige. Og ikke nok med, at han snor på førstepladsen, men han ligger bestemt også afstand til den. Således at han ligger her på en fuldstændig sikker førsteplads. Han må have fået et fantastisk fint setup etableret her i dag, inden matchen den startede. Det blev i hvert fald en sikker heatsejr til Andreas Jensen i gul, anden plads Mikkel Larsen og tredje plads rød Jos Køyn og blå Mads Dalum i hvid, eller undskyld i blå. Heat nummer 16. Der har vi rød Nick Agertoft, vi har i blå Lukas Engslev, og vi har i hvid Tobias Thomsen og i gul Max Hansen. Og der sker det, at blå Lukas Engslev, han styrter. Og så bliver der etableret en omstart, i det man har vedtaget åbenbart, at sådan et styrt, det skal medføre en udelukkelse. Og det vil så sige, at så bliver Lukas Engslev frataget muligheden for at kan høste point i det her heat. Og derfor kører man her i omstarten alene. Nej, det er jo her, han styrtede. Og det så umiddelbart ikke specielt godt ud. Han fik et eller andet på venstre, undskyld højre hånd, måske for at køle den ned, jeg ved det ikke. Men han var da i stand til at gå ud af banen. Og så bliver dette heat kørt om her. Og der har vi så i rød Nick Agertoft, og vi har i hvid Tobias Thomsen, og i gul Max Hansen. Lukas Engslev bliver udelukket fra at deltage i den her omkørsel, og han får jo ikke nogen point ud af heat nummer 16. Vi har ikke nogen informationer om hans tilstand, men vi håber da, at han er kommet over styrtet på en måde, så han stadigvæk er i stand til at køre speedway. Men her i omstarten, der er det i rød Nick Agertoft, der ligger på førstepladsen, i hvid Tobias Thomsen på andenpladsen, og gul Max Hansen på tredjepladsen. Og derfor kan Nick Agertoft her køre i mål som sikker vinder af heat nummer 16. Og andenpladsen den gik til Tobias Thomsen i hvid, og tredjeplads til Max Hansen i gul. Så har vi her heat nummer 17. Der har vi igen Maja Aamand. Vi har i blå Jet William, i hvid Max Hansen og i gul Mikkel Larsen. Og vi har noteret, at både Jet William og Mikkel Larsen de udgår af heatet. Der er måske et eller andet undervejs. Bente, hun plejer, det er altid Bentes manuskrifter, jeg speaker efter. Bente plejer at forklare på det manuskrift, jeg speaker efter, hvad der er årsagen til, at de enkelte kører udgår. Der skete et eller andet heroppe, men det er i øjeblikket Maja Aamand, der ligger på førstepladsen. Og så ligger ja, det ser næsten ud som om, at Maja Aamand, hun kører alene. Jeg plejer under normale omstændigheder at samle op i et af svingene, for ligesom at vise, hvor er de andre kører henne. Ja, der trækker en der. Og så kommer hvid Max Hansen ind her på anden pladsen. Det vil sige heatsejr til Maja Aamand og anden plads til Max Hansen i heat nummer 17, mens Jet William og Mikkel Larsen de begge udgår af heatet. Heat nummer 18, der har vi rød Nick Agertoft. Vi har i blå Magnus Funk Larsen, i hvid Kysy Thomson, eller Kysøj, eller Kysy. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtale det. Jeg er helt flov over det. Men i rød Nick Agertoft, blå Magnus Funk Larsen, hvid Kysy Thomson og gul Jos Køyn. Men umiddelbart, så er det i hvid Kysy Thomson,
der ligger på førstepladsen. Andenpladsen den indtages af Nigatov i rød. Og tredjeplads Josk Højn og blå Magnus Funk Larsen på fjerdepladsen. Det blev her en sikker hissejr til Hysøj Thomsson, anden plads Nigaia Toft, tredje plads Jørs Køjn og fjerde plads Magnus Funk Larsen. Så har vi heat nummer 19, rød Mads Dahlum, blå Peter Klemen, hvid Jonas Jeppesen. Og der er det hvid Jonas Jeppesen, der har indtaget førstepladsen, anden plads blå Peter Klemen og rød Mads Dahlum. Jeg mistede faktisk lige orienteringen her i heat nummer 18. Der skete nemlig det, at min computerskærm den gik ud. Så hvis I hørte nogle små bum, så var det fordi, jeg forsøgte på ved hjælp af musen at få skærmen til at tænde igen. Men det er stadigvæk her i rød, eller undskyld, i hvid Jonas Jeppesen, der fører heat nummer 19. Og anden plads Peter Klemen og tredje plads Mads Dahlum. Og det blev her Jonas Jeppesen, der kørte i mål som sikker vinder af heat nummer 19. Og der kom Mads Dahlum ind. Så har vi her heat nummer 20. Der har vi rød Andreas Jensen, blå Leon Arnheim og gul Tobias Thomsen. Og der er det rød Andreas Jensen, der ligger på førstepladsen, anden plads gul Tobias Thomsen og tredje plads Leon Arnheim. Vi stod et sted på Fadbrobanen, hvor der var træer på begge sider af det sted, hvor vi stod. Og jeg havde fået bændet til at bøje et par af grenene, således at de kom til side. Jeg nænede ikke at knække dem. Det er der jo ingen grund til. Vi er der jo kun lige de her par timer, hvor der bliver kørt. Så jeg fik bændet til ligesom at bøje dem forsigtigt til side. Men det var en stakkels frist, fordi de på et eller andet tidspunkt, så kom de frem igen. Det er forklaring på, at man kan se nogle blade ude i højre side. Men det er, som det kan ses her i rød, Andreas Jensen, der har indtaget førstepladsen, og han kører her i sikker mål, som vinder af heat nummer 20, anden plads, Tobias Thomsen, og tredje plads, Leo Nainain. Og så har vi et såkaldt skilleheat, der skal køres imellem Andreas Jensen i rød og i gul, Maja Aamand. Det er heat nummer 21. Og de skal køre, hvad det hedder, fordi de har lige mange point om henholdsvis 3. og 4. pladsen. Og der har Andreas Jensen godt nok været en hård negl, fordi han har sat sig tungt på førstepladsen, uden hensyntagen til, at Maja Aamand hun ligger lige bag ham. Men der er bestemt ikke nogen kære lille mor her. Det er alles kamp imod alle, også uanset hvilket køn man har. Men havde rollerne nu været byttet om, jamen så er jeg stoven sikker på, at så havde det været det samme. Jeg tror heller ikke, Maja Aamand, hun havde vist nogen synderlig gavmildhed over for Andreas Jensen. Så det går jo nok mere eller mindre lige op. Men jeg er stadigvæk nødt til at sige, at jeg er utroligt benovet over så god en kørsel, Maja Aamand, hun har vist under den her match. Det fortjener hun bestemt stor ros for. Og hun kom her i mål som nummer 2. Ja, hun kunne jo af god grund ikke komme i mål på andre måder, fordi det var Andreas Jensen, der kom i mål som nummer 1. Og det er jo så slut på kørslen her i Barkop 2018. Og så skal vi lige have delt lidt præmie ud. Det er således, at Jonas Jeppesen, han har scoret flest point. Og på anden pladsen, Hysøj Thomsson, og på tredje pladsen, Andreas Jensen. Anden pladsen. Og så vil jeg lige stævnespeaker forklare resten. From Australia, Queensland, Australia, on the second spot today, med 26 point, 26 points, Mr. Casey Thomsson. Og der er også pokaler til Casey fra Brian Andersen fra Bar Racing, og der er et sæt
motorplader, ligeledes for bar racing. Og dagens vinder, Bar Cup 2018, 500 kubik, med 28 point fra Holstads Bibelklub, der er det Jonas Jeppesen. Og der er ligeledes en pokal til Jonas fra Brian Andersen for bar racing og en helt spritmulig kobling ligeledes. Og vi har dommer fra Danmarks Motorunion, Ken Nielsen er lige hen og giver hånd. Og så har jeg hørt, at der fra Speed C Connection, Atlas ved Flemming Mastrup, kunne være en flaske voksen bobler. Og det var så endelig og definitiv afslutningen på Bar Cup 2018. Med disse ord vil jeg gerne på Bennes og Ejnes vegne ønske alle sammen hjerteligt tillykke med den fine kørsel, I har præsteret, såvel af vinderne som af dem, der er kommet bagefter. Og endelig så vil jeg ønske alle sammen en fortsat god sommer. Pas rigtig, rigtig godt på jer selv og hinanden. Mange hilsner på Bente og Torben Brunsbjerg i Skjern. Hej hej!